Hej sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave sådan en julegaveguide, eller sådan hvad jeg bare sådan ønsker mig i julegave. Fordi det er der rigtig mange af jer, der har spurgt om sådan en julegaveguide, eller sådan hvad jeg ønsker mig i julegave. Og jeg lavede også den her video der, hvor jeg havde lavet fødselsdag, så lavede jeg også en video sådan hvad jeg ønsker mig i sådan en fødselsdagsgave, og den tog jeg rigtig godt imod. Så jeg tænkte, at jeg ville lave sådan en hvad jeg ønsker mig i julegave, skråstrej julegaveguide, fordi så kan jeg jo ligesom også inspirere jer til, hvad I måske kan ønske jer. Så jeg har ønsket mig en del, og jeg glæder mig rigtig meget til sådan at vise jer sådan, hvad jeg har ønsket mig og sådan noget. Og jeg skal lige sige, at der ikke har været videoer sådan i godt og vel 2 uger siden eller sådan noget. Men ja, jeg synes bare sådan, at det er jeg har været i brobygning i den her uge og har stået mega tidligt, og det skal selvfølgelig ikke sådan høres som nogen undskyldning, men det har virkelig bare været en lang uge, så jeg har bare overhovedet ikke haft tid til sådan at filme. Og så i weekenderne, så har jeg bare sådan, så har jeg egentlig ikke rigtig lavet noget. Jeg har egentlig bare sådan slappet af og sådan noget, og så har der ikke rigtig lige været tid til at filme videoer og sådan noget. Men det er der selvfølgelig nu, og jeg skal tage lidt flere videoer op sådan i løbet af en uge, fordi der går tit sådan 2 uger, inden jeg lægger sådan en video ud, og det synes jeg bare, det er sådan, det, der går alt for lang tid, så altså jeg skal til at filme sådan altid i weekenderne, og så kan jeg så redigere det sådan i løbet af ugen, hvis I forstår. Så der skal selvfølgelig komme mange flere videoer op, fordi at jeg synes, der går for lang tid, når der går 2 uger, og jeg vil altså ikke have, at der skal gå så lang tid. Så altså jeg lover, der kommer sådan flere videoer op sådan, altså at det ikke sådan er hver anden uge, men sådan 2 måske på en uge eller sådan noget. Det håber jeg virkelig, at jeg sådan kan få bedre, fordi at ja, jeg vil gerne have nogle flere videoer op og sådan noget. Så ja. Men nu vil jeg komme i gang med den her julegaveguide. Så jeg har skrevet ind på de her påmindelser, som faktisk er mega sådan, sådan en god app, som man har på en iPhone. Man kan også selvfølgelig sådan skrive sine ønskelister på noter og sådan noget. Men jeg kan rigtig godt lige skrive dem herinde på sådan den der app, der hedder påmindelser, fordi så kan man sådan ligesom skrive det under hinanden, og man, jeg synes bare, det er mega smart at sådan vælge farve og sådan noget. Så jeg har skrevet noget her, og så har jeg også lige nogle billeder af noget, som jeg ønsker mig. Så jeg synes egentlig bare, vi skal tage en gang med den her video. Så det første, jeg har skrevet, det er nogle Adidas sko, og altså de er ret dyre, så det er, sådan, det er nok ikke sikkert, at jeg sådan får. Og der vil selvfølgelig komme sådan billeder af sådan alt det, jeg ønsker mig, fordi altså jeg kan ikke lige sætte det sådan lige her, fordi det kan jeg bare ikke. Men I kommer til at se et billede sådan alene, så der vil I lige se de her Adidas sko, som I lige vil komme her. Altså jeg har ville have dem her i sindssygt lang tid. Jeg har haft dem, hvor de sådan var grønne bagpå, men her der er de sådan, blå. Og det er fordi, der er en taske, jeg nemlig også ønsker mig, som jeg tænkte sådan kunne passe rigtig, rigtig godt sammen. Men jeg håber, jeg får dem her, men det gør jeg nok ikke, fordi de andre ting, jeg har ønsket mig, de er også sådan pænt dyre. Men ellers så køber jeg nok de her sko, når jeg sådan får penge og sådan noget. Men jeg vil synes, jeg gerne have de her sko. Og det er som sagt de der Stan Smith, og så er det så med det der velcro, i stedet for det sådan er, snørbånd. Fordi jeg synes, det er meget nemmere, hvis det sådan er velcro, så synes jeg også bare, det er mega pænt sådan. Så dem vil jeg i hvert fald sindssygt gerne have, og dem køber jeg nok på et tidspunkt, men jeg ved ikke lige, om jeg sådan får dem sådan i julegave. Det næste, jeg har skrevet på, det er så det, der matcher til de her sko, og det er sådan en vishaske, og det er den, der hedder Cayman Shiny Drop Bag. Og så har jeg så valgt den i mørkeblå. I kender dem sikkert godt, der vil lige komme et billede her. Jeg elsker virkelig den taske. Jeg synes, den er så mega pæn, og så sådan, den pimper ens outfit op virkelig meget og sådan noget. Men jeg har dog hørt, at, sådan, at tasken er meget sådan, den er ikke så rummelig. Altså, du kan nemt kun lige sådan have en telefon og en pung i. Men jeg synes også, det er sådan en god sådan gå i byen sådan taske. Sådan, fordi man har kun lige brug for sin mobil og så sådan lige nogle penge og sådan noget. Så jeg synes, den er mega fin, og så synes jeg også bare, den pimper ens outfit op. Og så kan jeg godt lide, den sådan er slangeskinsagtigt. Og jeg har altså valgt den i blå, fordi at jeg plejer altid tit at købe tasker i sådan sort, hvid eller grå eller sådan noget. Jeg tænkte sådan, nu vil jeg ligesom prøve noget andet, fordi det er sådan, det pimper også sådan et kedeligt outfit op. Så det har jeg helt klart tænkt, så jeg håber virkelig, at jeg får den her taske. Den har jeg i hvert fald ønsket mig. Så har jeg også ønsket mig et par smykker, og som I nok ved, så elsker jeg bare smykker her for tiden, og jeg elsker sådan fingerringe og sådan noget, altså wow. Så den, sådan, jeg har ønsket mig af, en ring, der har jeg ønsket mig den fra Månesten, som hedder en, altså jeg aner ikke, hvordan man siger det, Gustav-ring, og det er så den, der hedder Silver, og der vil lige komme et billede her, så I ligesom kan se, hvad det er, jeg mener. Men den ring ønsker jeg mig i hvert fald mega meget, og sådan, jeg synes, den er mega pæn, og så minder den også lidt om den fra Victoria Garber, og sådan størrelsen. Jeg synes, den kunne være mega fin sådan at have på sådan på tommeltotten. Nej, er det her i pegefingeren? Jo, det er pegefingeren. Den kunne være mega fin på pegefingeren, men jeg ved ikke sådan, om jeg får den, fordi at jeg ønsker mig også sådan andre dyre smykker og sådan noget. Men den her, den ligger i hvert fald på en liste, hvor jeg ønsker mig. Den næste ting, jeg ønsker mig, det er en ring, som jeg tror rigtig mange kender, og den er fra Jenny König, og det er deres V-ring, og den vil jeg have i sindssygt lang tid, og altså den er i hvert fald på min topliste af det, jeg ønsker mig, så den håber jeg selvfølgelig, at jeg får. Og ja, der vil også lige komme et billede her, hvis I ikke sådan kender den.
Men den ønsker jeg mig i hvert fald mega meget. Og jeg var faktisk også inde i bane i går og prøve den, og jeg synes bare, den var mega flot. Jeg ønsker mig den til min lange mand, er det ikke det, det hedder? Jo. Fordi jeg synes bare, den var mega pæn, og så synes jeg også sådan, nu har jeg sådan en stor ring på min pegefinger, så synes jeg, det kunne være pænt sådan at have sådan en lidt mindre ring på min lange mand. Og så kan jeg så finde en ring et eller andet sted til min ringefinger. Jeg vil i hvert fald gerne have fyldt de her tre fingre ud med ringen. Så den ønsker jeg mig V-ringen, den er i hvert fald mega pæn, og jeg ønsker mig den sindssygt meget. Det næste, jeg ønsker mig, det er en cover, og jeg ved ikke sådan rigtig, om det sådan skal være det der Isle of Sweden, eller om det skal være sådan et Kenzo-cover, som faktisk var mega mange, der havde sådan for nogle år siden, men jeg synes faktisk, at det er mega pænt, og sådan, og det er det der Kenzo iPhone 6 K Silver cover og noget. Og altså, der er også lige kommet et billede her, så I ligesom kan se, hvad det er for et cover, jeg snakker om. Der var rigtig mange, der havde det for mange år siden og sådan noget. Og jeg synes også, det var mega pænt, men jeg tænkte sådan, at det ikke lavet sådan af plastik, så det, sådan, det kan gå i stykker og sådan. Og jeg taber sådan tit min mobil, så jeg ved heller ikke helt, om jeg ønsker mig det. Ellers så kan jeg rigtig godt lide de der Isle of Sweden covers, de er også mega pæne. Jeg kunne rigtig godt tænke mig det der med sådan noget marmor, eller så kunne jeg godt tænke mig det med det der med appelsiner på eller sådan noget. Jeg synes, det er mega pænt. Eller sådan nogle med nogle blomster på, det synes jeg også, det er mega pænt. Så ja, og jeg tror faktisk, at de kun koster 300, de der Isle of Sweden, og jeg mener, man kan købe dem i Elgiganten eller sådan noget. Så det er faktisk, jeg synes, det er en god pris for sådan en cover, og de er også mega sådan inde lige nu, de der covers og sådan noget. Jeg synes bare, det er mega pæn. Så har jeg en ring til, jeg ønsker mig, og den er fra Zalando, og den er fra Pilgrim. Ja, så man kan nok også købe den i butikken, det ved jeg ikke rigtigt, om man kan. Men ja, det er i hvert fald sådan en oval ring. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal beskrive den. Men jeg mener også, at Victoria Garber har lavet den samme, men jeg synes bare, at den her, den var meget enkel og fin, og jeg vil rigtig gerne have sådan en enkel en til den her finger. Så ja, der var også lige kommet et billede her af den. Og det jeg også rigtig godt kan lide ved den her ring, det er sådan, at man sådan selv kan bestemme størrelsen, så det er sådan, så kan man også have den sådan på alle sådan fingre, fordi at man sådan kan gøre den større og mindre og sådan noget. Det synes jeg, det er mega godt ved sådan en ring, det er altså alle ringe burde lave sådan. Og det næste, jeg ønsker mig, som også sådan ligger på min sådan topliste, eller hvad man siger, det er et ur. Men jeg ønsker mig i hvert fald et ur, og det her det er fra Anna Field, og det er også fra Zalando af. Og det er egentlig fordi, at jeg var sådan inde på Zalando og kigge, og så tænkte jeg bare, nu søger jeg på alt muligt mærkeligt. Sådan. Så søgte jeg på et ur, og jeg søgte på sådan en høretelefoner og sådan noget. Og så fandt jeg det her mega billige ur, som egentlig ser sådan pænt dyrt ud faktisk. Og der var også lige kommet et billede her, så I kan se det. Men det er i hvert fald et ur, jeg vil have sådan et sølvur i mega lang tid. Og så synes jeg også bare, det er mega pænt, at der sådan er sådan noget sådan diamanter rundt om. Og jeg synes bare, det er mega pænt. Og lige nu, der har jeg jo mit Dan Wellington-ur, og jeg er også mega glad for det. Men altså, jeg har sådan sagt til mig selv, at jeg er blevet sådan en sølvpige. Så det her, det er jo sådan guldagtigt. Og det synes jeg ikke, det passer så pænt, når jeg nu har sådan en sølvsmykker. Og selvfølgelig vil jeg blive ved med at gå med det her, men jeg vil rigtig gerne have et sølvur, fordi jeg synes bare, det er mega pænt. Så det ønsker jeg mig rigtig, rigtig meget, og jeg håber virkelig, jeg får det, og jeg synes, jeg gerne have det ur. Så ja. Og det sidste, jeg ønsker mig, hvis jeg ikke får den der visk, taske i blå, så har jeg også fundet en inde på Zalando, og I skal lige hurtigt se den, inden at jeg går videre til at forklare om den. Så den vil lige komme her. og det er egentlig bare sådan en taske, den minder rigtig meget om den rigtige, eller hvad man siger. Og jeg tror også, man kan købe den sådan inde i Pieces, der så jeg også tasken bare sådan i en anden udgave. Så den her taske, den vil jeg synes jeg gerne have, hvis nu at jeg ikke får den anden, så kan jeg bare købe den her, fordi den minder rigtig meget om. Fordi der er også igen det der slangeskins halløj, det er der også sådan på den. Så ja, den vil jeg synes jeg gerne have. Jeg synes også bare, den er mega fin og sådan praktisk og sådan. Den er lige sådan en god tilpas taske, så den vil jeg synes jeg gerne have. Og så synes jeg også bare, den er meget billigere end den anden. Jeg tror, den der fra Visk, den koster hvis 500 eller sådan noget, og den her den koster 250, så ja. Yeah. Men jeg vil selvfølgelig gerne have den originale, eller hvad man siger. Men det var egentlig bare lige mine ønsker, damn, så ved man lige, hvad jeg ønsker mig i julegave i hvert fald. Jeg håber, at det her det kunne give jer noget inspiration til, hvad I måske kan ønske jer, eller hvis I snart har fødselsdag i november eller december, så håber jeg også, at det her det kunne hjælpe jer til, hvad I kunne ønske jer.